Vi er Droplet Health. Og vi har lavet Droplet IV, som aflaster sygeplejersker og hjælper patienter. Når patienterne skal have medicin på hospitalet, så sidder der en restmedicin af 20% i sangen, vi har illustreret her med rødt. Vi har opfundet et automatisk skyld, der skyller IV-sangen ren og sikrer, at patienten får den fulde dosis medicin. Det er helt afgørende for vores sundhedssystem, at vi får nogle gode, innovative løsninger, fordi ellers så bliver personalemangel og problemer med stigende antibiotikaresistens for store udfordringer til, at vi kan klare dem. Vi har i vores arbejde set, at det er nødvendigt med innovation i sundhed for at skabe en bedre verden, og vi drømmer om at være med til at skabe den innovation.